Kunne du godt tænke dig at være meget mere effektiv, have mindre stress og større trivsel? Så er denne episode af Tænkepause noget for dig. Jeg besøger Ulrik Nærlø, der har specialiseret sig i at lytte til hjertet og arbejde med energi. Og han har en metode, som han har haft meget stor succes med, når han har arbejdet med store virksomheder i Silicon Valley og sågar konservative virksomheder som Deutsche Bahn i Tyskland. For det handler om at være et helt menneske og bruge de kræfter, du allerede besidder. Tak, fordi du har lyst til at være med i Tænkepause i dag. Velbekomme. Og jeg har glædet mig rigtig meget til at tale med dig, både fordi at du selv har gået en rigtig spændende vej, som jeg tror kan være til inspiration for rigtig mange, men også fordi du ved meget om det her område, som vi skal tale om i dag, og også er en stor ekspert på, hvordan at man kan skabe et liv, hvor man har sit hjerte med. Og nu har jeg jo lyttet til nogle af dine podcasts, og du plejer jo at spørge folk, hvem de er, Ja. og ikke hvad de er. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge dig både, hvem du er, men også, hvad var du? Fordi jeg tænker, der har været en proces der. Ja. Jamen, da jeg var i start 20'erne, der sagde jeg til alle mennesker, at min målsætning var, at jeg skulle gå pension som 50-årig. Og hvis du kunne blive 40, så ville det være dejligt. Mm. Jeg ville være salgsdirektør, inden jeg fyldte 30. Og min målsætning var at blive administrerende direktør for en mellemstor virksomhed, eller større virksomhed, inden jeg fyldte 40. Og jeg starter i modebranchen, og jeg er der en del år, og rykker så ind i IT-branchen. Laver så kometkarriere i IT-branchen, bliver headhuntet hele tiden, skriver mine sidste 2-3 kontrakter selv, mere eller mindre, og hader det. Indser jeg jo, jeg er en forfærdelig far, og virkelig vred, skælder ud, vågner hver morgen og er bange for, at jeg ikke har noget job, når jeg kommer hjem. Laver de vildeste resultater stadigvæk, men er gennemsyret af bekymringer og angst, og har ingen idé om, hvor meget det fylder. Jeg har ingen idé om, hvem jeg er. I 2001 får jeg en blodprop i hjertet, som er ved at tage livet af mig, og er sygemeldt i 3 måneder, og lever de første par måneder, som hver dag var min sidste, og ryger tilbage i gamle vaner, og så kører fuld knald igen, og i 2006 går jeg så ned med stress. Og i den forbindelse får jeg en coach, som begynder at stille mig nogle mærkelige spørgsmål, som hvem er du, og hvad gør dig glad, og hvad giver dig energi, og hvad er dine værdier? Og værdier for mig var, at jeg havde en fin bil og et dejligt hus, og min bankkonto, og det var det første, jeg spurgte om, hvad mener du, vil du vide, hvad jeg har penge? Eller? Så hele den der del, som jeg jo i højere grad er i dag, altså hvem jeg er i dag, var jo på ingen måde, hvem jeg var dengang. Og noget af det, der er skelsættende i mit liv, er jo en august måned, hvor jeg henter min søn, han er 5 år gammel, lige startede skole, og sætter mig ind og har haft en forfærdelig dag, og stresset og dårlig humør, men jeg smiler og prøver at virke overbevist om at være glad over for min søn. Og så siger han til mig fra bagsædet i hans autostol, far, jeg har tænkt over en ting. Tror du ikke, det er på tide, du holder op med at være sur på dig selv, så du ikke er sur på alle os andre hele tiden? Og der starter mit nye liv. I den periode havde jeg egentlig, som er mærkeligt, når man tænker over det, jeg var jo i en spirituel proces. Jeg uddannede mig som clairvoyant for 16 år siden, og bevæger mig jo dybt ind i mig selv på den clairvoyantiske side, som er jo en kæmpe kontrast til mit grå jakkesæt, min hvide skjorte og sorte slips, sorte sko. Og alligevel så kan jeg faktisk ikke helt tage det med mig, på trods af, at jeg er i de her meget dybe, meget kærlige kredse, og uddanner mig jo så også som Reiki Master Healer på et tidspunkt også. Det er jo de der brikker, der begynder at falde på plads, og som giver mig et perspektiv udefra, hvor jeg tænker, jamen, jeg er jo den her person, men jeg er jo herovre. Og den der tomhed, der bare buldrer løs ind i en, hvor man tænker, jamen, det er jo slet ikke mig. Altså jeg føler, at jeg kigger på et fremmed menneske i det spejl på min arbejdsplads. Det gør jo så også, at jeg vælger for 13 år siden knap og nap og sige mit job op. Forlade IT-branchen, blive selvstændig og beslutte mig for, at jeg skal til at arbejde med mennesker. Jeg skal arbejde med ledelse. Jeg var træt af dårlige ledere. Jeg var
træt af en virksomhedskultur, hvor at man sad med en følelse af at være møtrik i en fabrik, og ikke blive set som menneske, og ikke kunne være den, som jeg i bund og grund gerne vil være. Så hvem er jeg i dag? Jamen, jeg er jo et holistisk, sensitivt menneske, har altid været det, men var ikke klar over det, før jeg fyldte 30. Jeg er et nysgerrigt menneske, et drømmende menneske, jeg er et reflekterende menneske, jeg er et æstetisk menneske. Et nysgerrigt menneske i form af at være nysgerrig på rigtig, rigtig mange ting, men særligt i form af at opdage, hvor sindssygt stor en gave af livet er, og også at komme til forståelsen af, at jeg er den vigtigste person i mit liv, og det er mit ansvar at passe på mig. Det er mit ansvar at finde ud af, hvad der gør mig glad. Det er mit ansvar at finde ud af, hvad min drømme er. Og det er også mit ansvar at udleve dem. Og det handler ikke om ego, men handler i højere grad om, at hvis man hele tiden tilsidesætter sig selv, og alt, der egentlig er vigtigt for en, jamen så svarer det jo lidt til, at man tager sin telefon og tænder YouTube om morgenen, og 4 timer efter din telefon død for strøm. Men i det her tilfælde har du så bare ikke nogen oplader og et stikkontakt at sætte den ind i. Og noget af det, jeg synes, der er interessant i det arbejde, du laver, det er, at du på den ene side, der bevæger du dig jo i de store virksomheder, hvor man har nogle af de fastlåste værdier, du også selv er flygtet fra. Men der er jo nogen, der er åben for at høre om andre måder at gøre tingene på, og hvor det, jeg synes, er interessant med dig, er en af, du er i hvert fald en af de første herhjemme, hvor jeg har hørt om, at i sådan corporate setting er stadigvæk snakke om hjerte og snakke om energi. Og jeg kan godt tænke mig at høre, hvordan arbejder du med det, når du er ude hos virksomhederne? Altså, så hjertet har jo faktisk været med mig efter et halvt år, efter jeg startede virksomheden. Jeg kan huske, at jeg var i et netværk og skulle have en fysisk ting med, der illustrerede, hvad jeg lavede. Og det var i sådan slut november, start december, så var jeg i Søstrene Grene, og så lå der et fint stofhjerte, og så tænkte jeg, det er jo det i sidste ende, det handler om, at forskellen for, om vi har hjerte med på arbejde, eller har hjerte med i det, vi gør igennem livet, eller om vi ikke har hjerte med. Man kan ikke sådan have et halvt hjerte med. Og samtidig med det kunne jeg jo også se, at både for mig selv, men også for andre, at vi var rigtig oftest klemt om hjertet. Og hjertet er jo vores vigtigste organ, må man sige, eller hjernen også selvfølgelig, men det er bare vigtigt, at det hjerte kan få lov til at blomstre og få lys igennem, og i hele taget understøtte det, vi gør. Hjertet lyver aldrig, tankerne kan godt være mere støjende, men vi ved jo godt, når vi skal træffe beslutninger, hvad den rigtige beslutning er. Og det var jo, altså alt var der nyt og mærkeligt, og det var også dybt mærkeligt for rigtig mange, da jeg kom ud og talte om hjerteledelse og hjerteorganisationer. Og i dag kan man jo nærmest ikke gå på LinkedIn, uden at der er hjerte overalt. Men det har været en proces igennem de her 13 år. Vi er nødt til at kigge langt mere holistisk på mennesker. Vi er nødt til at forstå, at hvis vi kun har folk med hjerne uden hjerte, så har vi altså ikke noget helt menneske, der kommer ind. Vi ved også fra kvantefysikkens forskning, at hjertets energi er 60 gange stærkere end hjernens energi. Så hele kongstanken, eller den praktiske erfaring, som gav mig lysten til at starte Unified People, var en af, at jeg havde været med i forskellige startups, hvor man skabte de vildeste resultater i en periode. Lige pludselig så begyndte det at flade ud, og så knækkede den kurve, og så gik det rigtig, rigtig svært for de virksomheder efterfølgende. Og det jeg egentlig kunne konstatere lige pludselig, det var, at i de perioder, hvor man skabte de her unikke resultater, der havde folk gerne med på arbejde. Folk elskede at være der, uanset om man var de administrerende direktør eller kantinemedarbejder, så var alle i et fællesskab. Vi var en helhed, i stedet for at vi var opdelte siloer eller enheder, som skulle få tingene til at fungere. Nej, vi var indgik i en helhed, hvor folk havde hjerte med på arbejde. Og al bevægelse fra A til B afhænger af energi. Og det er klart, at hvis hjertets energi er 60 gange stærkere end hjernens energi, så siger det jo sig selv, at hvis vi gerne have ekstra meget fremdrift, så skal vi have ekstra meget energi. Det er jo det, som jeg lærer direktioner, bestyrelser, ledere generelt, mennesker generelt. Fordi det gælder jo lige så meget privat, som det gælder arbejdsmæssigt. Ja. Jeg hørte en af dine podcasts, at du sagde, at over i USA og i Silicon Valley, der var de egentlig allerede på forkant med det her, egentlig også for et stykke tid siden, at de kunne se, at der skulle ske noget andet. Ja, altså, da jeg for 6-7 år siden udgiver min første bog, Livsbroen, Din vej fra et ubevidst bevidst liv, er jeg jo så privilegeret
at jeg bliver international bestsellerforfatter og det kommer til at ligge nummer 1 i 5 lande i verden og på nogle af de største tv-stationer i USA. Og det skaber noget hype i nogle af de her virksomheder, og særligt i Silicon Valley. Hvorfor var det interessant i Silicon Valley? Jamen fordi, at på det tidspunkt var de allerede i gang med at kigge på den 5. industrielle revolution. Vi var ikke engang nået til den 4. Den 4. handler om digitalisering, den 5. handler om at få digitalisering af mennesker til at spille sammen. Og det, de simpelthen kunne se, det var, at der var nogle dynamikker, som de havde svært ved at skabe. Sådan en som virksomhed som Amazon havde, jeg mener, det var 900 mennesker, der startede globalt om måneden på det tidspunkt. Så der var nogle voldsom vækst. Og hvordan får man en kultur altså the spirit of the company, hvordan får man den ud og leve i en virksomhed, der vokser så hurtigt, som den gør. Og vi kan hverken se, høre eller røre energi, men alle kan mærke energi. Og det vil sige, når vi har talt om virksomhedens ånd igennem tiden, og det er der jo ikke noget nyt i, det har vi jo talt om rigtig mange år, så er det en stemning, det er en følelse inde i os. Lige så vel som når vi går i teateret, så giver det os en særlig stemning, eller hvis man møder sine børn, så giver det en særlig stemning. Og den stemning, vi egentlig oplever, er jo en følelsesmæssig reaktion, og det er i bund og grund blot en energimæssig oplevelse, som vækker den her følelse ind i kroppen. Og det kunne de simpelthen se, at det forstod de ikke. De havde ikke indsigten omkring, hvordan man kunne arbejde med det, og hvordan de som virksomhed kunne bruge det som et kæmpe aktiv ved at øge bevidstheden i deres måde at agere på, når de rent faktisk havde den kraftige vækst. Og det er jo så det, som jeg har hjulpet dem på strategisk plan med at få nogle indsigter på. Ja, og tænk på, hvordan man, om du kan sætte nogle ord på også, hvordan man gør det i praksis, fordi jeg har indtryk af, at der er mange virksomheder, de har måske på et eller andet plan forstået, at det her er noget, vi skal. De får det skrevet ned, så de har en hensigtserklæring, men jeg føler også, at det bliver ved en hensigtserklæring. Der kommer ikke rigtig, kulturen ændrer sig ikke, eller de siger ordene, men handlingerne følger ikke trop, så det bliver sådan, ja, det føles ikke ægte eller autentisk, fordi de jo ikke får det helt ned i, hvad er det så også, vi gør til dagligt. Consciousness is the key to the future. Og det her med at øge sin bevidsthed, også i forhold til, jeg havde en fantastisk kollega på et tidspunkt i Unified People, hun havde et vidunderligt begreb, hun kaldte slow down to speed up. Og når vi sænker farten, begynder vi jo også i højere grad at kunne være observant på de ting, som sker både i os og omkring os. Udfordringen i virksomhederne, som jeg oplever, det er, at alt foregår jo i løb. Og det er jo sådan lidt det, som jeg oplever, der sker i virksomhederne, at når alt foregår i løb, så er det, at vi faktisk ikke får muligheden for at mærke noget som helst fra halsen og ned efter. Og energi skal mærkes og opleves. Og hvordan starter man med det? Jamen det er jo en stemning, som vi skal komme ind til. Dr. Maya Angelou, filosof og forsker i USA, hun har et vidunderligt citat, der siger, "Life has taught me that people will never remember you for what you say. People will never remember you for what you do, but they will always remember the feeling that you gave them." En følelse af en energimæssig oplevelse. Så vi kan jo altid huske, tænk på det bedste øjeblik, Stine, i dit liv. Tænk på det værste øjeblik. Vi kan huske de der episoder, og den følelse, der kommer op af en energimæssig påvirkning, lige så vel som vi har en dårlig oplevelse på kontoret eller privat, så har det en energivæsen. Vi kan måske ligefrem blive drænet, vi kan blive trætte, vi kan have en kollega, der dræner os for energi. Og det vil sige, det her med at øge bevidstheden om, hvad er det for nogle små aspekter eller store aspekter i vores liv, privat som professionelt, som har den påvirkning. Jeg kan huske, da jeg var i corporate world, altså når man havde de her direktionsmøder, allerede dagen før var man jo halvdårlig humør, fordi man vidste, at man skulle sidde i det der 6 timers møde, der var planlagt, som så typisk blev 8-9 timer, fordi agendaen ikke holdt stik. Man kom slæbende med sig selv på kontoret om morgenen og skulle have siddet i det møde, og man kravlede jo ud af møderne, fordi der ingen energi var i de her møder. Og når man så begynder rent faktisk at arbejde med det her i hverdagen, begynder at få det implementeret i kulturen, jamen så er det jo der, hvor man bliver nødt til som ledergruppe, eller som organisation at sige, hvad gør vi, når vi sidder i et møde, hvor energien pludselig falder? Det kan være, at der bliver taget et emne op, der er svært. Det kan også være, at der bliver taget et emne, eller at man ikke tager et emne op, som man burde tage op. Alle mærker det i rummet, men ingen reagerer på det. Hvis nu vi gør det, hvis nu vi begynder at talesætte det her, hvis nu vi begynder at sige, hold da op, hvor energien lav, vi er nødt til at gøre et eller andet, eller det her emne, det giver da godt nok meget positiv energi, lad os dog prøve at åbne mere op for det, og se, hvad vi kan høste ud for det.
Eller at man giver hinanden noget feedback. Hvor har du bare en dejlig energi, Stine. Jeg nyder at være i det selskab. At man simpelthen gør energibegrebet som en del af vores hverdags både virkelighed, men også at det er noget, vi bruger som vores kommunikative aspekter. Og hvad hvis vi så tager det på et mere personligt plan, hvis man kan mærke, at man selv i det job, man er i, den situation, man er i, at ens energi er i hvert fald ikke god længere, hvor kan man så starte henne? Det gik op for mig for mange år siden, at vi mennesker, vi har 2 typer energi. Vi har en fysiologisk energi, og så har vi en powerbank. Den fysiologiske energi er det, vi typisk lader op ved at sove 7-8 timer. Det ved jeg godt, der er ikke ret mange, der får lov til at sove til 7-8 timer, men vi bør sove minimum 7 timer hver dag. Løbe en tur, spise nogle mad, have nogle hobbyer, spille violin, hvad end det nu måtte være. Man kan også have en periode, hvor man bare har virkelig travlt arbejdsmæssigt, hvor man giver den en over nakken. Det koster noget energi. Der går så noget tid, nogle dage, måske en uge, så er man tilbage igen. Det er den fysiologiske energi. Vores powerbank er en helt anden ressource. Vores powerbank er den, der tager over, når kroppen faktisk er totalt energiforladt. Det er en kæmpe ressource, som har så meget energi, vi kan trække på, fuldstændig som når telefonen løber tør, vi har det der eksterne batteri, vi smider ind i. Det, der bare er forskel med vores powerbank, det er også det, som jeg kalder vores livsenergi. Og når vi har med mennesker at gøre, jeg har haft rigtig mange mennesker i stressforløb, man har rigtig mange mennesker i øjeblikket, topdirektører, ledere, som simpelthen bliver ramt af den her tomhed af, at det på ingen måde giver mening at gå på arbejde, og de siger bare deres job op, uden at have noget nyt. Og der sker en kæmpe bevægelse i verden lige nu her, inden for den del. Og når de først træder ud af den del, så opdager de jo, hvor tomme de i bund og grund er, og hvor trætte de i bund og grund er. Og det, der er med vores powerbank, det er, at det kan tage i nogle tilfælde 10 dage, 10 måneder, 10 år. Og vi har alle sammen mødt de her mennesker, der har været vildeste performer, og sådan her knækker de, og de kommer aldrig tilbage. Og det er fordi, deres powerbank er fuldstændig afladt og tømt, og det kommer til at tage dem resten af livet og genopbygge den her. Og det er noget af det, jeg i bund og grund, selvom det gør ondt, så glæder mig at se, at flere og flere mennesker rent faktisk vågner op og tænker, hold da op, den der tomhed, det kan jeg simpelthen ikke leve med. Og det handler jo om i bund og grund at først og fremmest mærke efter, hvad er det for et energiniveau, jeg egentlig har? Gør jeg de ting, der gør mig glad? Er jeg overhovedet bevidst om, hvilke ting, der gør mig glad? Det behøver jo ikke være kæmpe store ting. De fleste siger, det gør min kone og børn, eller mand og børn. Ja, det er en del af vores fundament. Men der er der så meget mere, som kan gøre en glad. Og det der med at udforske dem, udforske de små ting i hverdagen, som kan give en noget ekstra energi, hvad end det så måtte være. Jeg tænker, at de små aspekter i det her, er det, der fører til de store effekter. Men det er meget sjovt også, det du siger der med, at der er flere, der vågner op til, fordi jeg synes, medierne er meget optaget af at sige, det de unge generationer, der vil have en anden ledelsesstil. Men jeg synes bare, at nu møder jeg bare rigtig mange også, der er i 40'erne, 50'erne, sågar start 60'erne, der er træt af den måde, der kører på, der godt vil have det på en anden måde de sidste, hvor mange år de så har tilbage af deres karriere. Ikke? At det er jo ikke kun de unge, det er jo også dem, der har været i det de sidste mange år, der begynder at kunne mærke, at det her fungerer ikke, det spiller ikke for mig, jeg trives ikke i det. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen forskel på behovet, uanset om man er generation X eller Y. Jeg tror, behovet altid har været der. Det, jeg tror, der er til forskel for vores generation og de yngre generationer, og de nye generationer, der går markedet lige nu, det er, at vi har bare accepteret virkelighedens verden som være det vilkår, vi skulle indgå i. Og det gør de unge mennesker ikke. De siger fra, de er tydelige, de siger, prøv at høre, hvis jeg ikke kan mærke dig, og hvis jeg ikke kan blive mærket, så skal jeg ikke være her. De har en helt anden følelsesmæssig intelligens, de har helt andre følelsesmæssige behov, der skal stimuleres, en følelse, en energibevægelse igen. Der skal skabes en helt anden energi i organisationerne og på ledelsesmæssig plan, for at de kan se sig selv i det. Og de lever jo mange af dem lidt som nomader, ved at indrette sig deres liv til at sige, at de vil til hver en tid kunne have bullshit money, og kunne trække stikket og skyde sig ud, hvis det ikke giver mening. Men jeg tror til gengæld, det vi ser lige nu, det er, at vores generation nu, bevidst, ubevidst, bliver inspireret af de yngre, der kommer og siger, okay, hvis de kan sige det, så kan jeg jo vel også godt sige det. Og det vil sige, at der er en kæmpe bevægelse i gang, organisatorisk. Og det skræmmende er, på bestyrelsesplan har man, som jeg ser det,
på ingen måde opdaget den bevægelse, der er i gang. Og i rigtig mange direktionslokaler er det først begyndt sådan stille og roligt at summe. Men der er rigtig lang vej igen. Det er både godt og skidt, ikke? At på den ene side er vi ved at vågne op, men der er lang vej igen. Hvad er dine tanker omkring, hvordan vi måske kunne gøre den lange vej kortere? Har du nogen? Jamen altså, hvornår er det, vi stopper op, Christine? Det er jo, når det gør ondt, ikke? Ja. Altså, og det er jo, jeg plejer lidt på at sige, det er jo ikke engang, når skelettet ryger ud igennem rumpetten, at vi stopper op. Det er først, når knoglerne skal tilbage igen. Og det er jo, det har simpelthen ikke gjort ondt nok endnu. Jeg tror simpelthen, at vi skal opleve store organisationer, der nærmest falder fra hinanden, fordi at de ikke har været i stand til at tiltrække den arbejdsstyrke, de har skulle have. De ikke kunne finde de talenter, de har brug for. Og først når vi kommer derind, jeg tror desværre først, at vi skal videre et sted hen. Når det så er sagt, når vi forstår sådan noget som, at mennesker connecter med mennesker, ikke bare roller med roller, når vi begynder at blive mere bevidste om som mennesker, hvem vi er, i stedet for kun at vide, hvad vi er, 98% i gennemsnit af, hvad vi identificerer os med, ligger faktisk i vores CV, vores ansvar som medarbejdere. Og jo, jeg er mentor, jo, jeg er foredragsholder, jo, jeg er forfatter, men det er jo, hvad jeg er, det er jo ikke, hvem jeg er. Og så den sidste del, er, at jeg oplever, at rigtig mange mennesker i bund og grund venter. De sidder og venter på, at der er nogle andre, der aktiverer det for dem. Og derfor taler jeg rigtig meget omkring the enablement of the empowerment. Altså det her med at forstå, at jeg har et kæmpe ansvar. Jeg har en kæmpe indflydelse på mit liv og de resultater, som jeg ønsker at skabe. Og det med at tro, at hele mit liv er styret af tilfælde og udefrakommende oplevelser, det tror jeg simpelthen det var min overbevisning, at det er en misforståelse. Og vi skal i langt højere grad begynde at arbejde med selvindsigten og bevidstheden. Så vi skal tage mere ansvar hjem og måske ikke gå og vente på at spørge om lov, men lige præcis. Også at finde ind til. Altså jeg kan jo se, at cirka 98-99% af alle mennesker er deres egen største kritikere. Vi er hårde ved os selv. Vi har den der indre monolog, der hele tiden siger, du burde, hvorfor gjorde du ikke, og så fremdeles. Det er sådan set lige meget om vi er i Danmark, eller vi er alle mulige andre steder i verden. Og så er mit næste spørgsmål, gør det dig glad? Altså gør det jer glad at være så hård ved jer selv? Eller kunne man forestille sig, og for at give dig energi? Og svaret er jo selvfølgelig nej. Og det her med at finde ind til følelsen af at være god nok, som man er. Det organisatoriske selvværd er et af mine begreber, jeg arbejder med. Jeg mener jo, at det største udnyttede potentiale i organisationer generelt er det manglende organisatoriske selvværd. Altså balancen mellem selvværd og selvtillid. Det er også derfor, at vi har så stor en udfordring med, at vi lægger så stor identitetsaspekt i, hvad vi laver. Fordi det ligger op i vores selvtillid og vores samfund, den måde vi vokser op på, særligt i Vesten. Der bliver vi rost og anerkendt for alt det, vi lykkes med, alle de resultater, vi skaber. Det vil sige, det er meget resultatorienteret. Og hver gang vi roser og anerkender for, hvad vi gør, hvad vi opnår, så får vi selvtillid. Men det er jo et mindre oftest udtryk at gå til et menneske og sige, hvor er du et dejligt menneske? Eller hvor har du dog en dejlig energi? Altså at man roser anerkender personen for, hvem de er, mere end for, hvad de gør. Ja. Og når vi gør det, så får vi selvværd. Og med den udfordring, der ligger lige foran fødderne på os, så er vi nødt til at kigge på os selv og arbejde med vores indre stemme, arbejde med vores selvværd. Og når vi gør det både individuelt, men også i kollektivt på et organisatorisk plan, men simpelthen arbejde med folks narrativ, folks historie til sig selv, om sig selv, samtidig med at skabe den øgede bevidsthed om, hvad gør dig glad, hvad giver dig energi, hvad er din drømme, så begynder vi at have noget mere balanceret yin og yang i folk. Og det giver en energi, og energi er en bevægelse. Og god energi, det er magnetisme, det giver god energi, lige så vel som negativ energi er magnetisme på negativ energi. Og når man gør det i et fællesskab og en fælles proces som en organisation, så sker der den vildeste bevægelse, som er den smukkeste oplevelse. Jeg ved ikke, om du har noget, du har sagt mange gode ting, synes jeg allerede, men jeg ved ikke, om du har noget afslutningsvis, eller noget, der optager dig lige nu, eller noget, du har lyst til at runde af med. Altså noget af det, som optager mig allermest, det er evnen til at se hinanden. Når narvierne møder hinanden i Avatar,
Så kigger de anden dybt i øjnene og løfter hånden, og så holder de en lang pause, og så siger de, jeg ser dig. Og der er jo ikke noget mere fantastisk, end at blive set. Ikke for hvad man er, men for hvem man er. Altså som menneske at blive set, og se andre også. Og jeg kan se, at jeg kan se, at de ledere, der rent faktisk formår at se sig selv, bliver langt dygtigere til at se deres medarbejdere. Og derved går vi fra det, som jeg siger, at vi skal transformere fra leadership til fellowship. Når vi skaber fællesskaber, hvor vi ser hinanden, jamen så indgår vi som en organisme, vi bliver til en helhed, og så kan vi få hele mennesker til at skabe hele virksomheden. Smukt. Tak. Men lad det være de afsluttende ord så, og tak. Tusind tak, fordi du var med. Det er en stor ære. Dejligt.